Halløj, velkommen til. Jeg har lige brændt nallerne med et spil, jeg har købt på eBay, hvor det viser sig, at det er en kopi, jeg har fået ind ad døren. Og i den forbindelse så vil jeg i den her video her tale om, hvordan man kan spotte om et Nintendo DS-spil, om det er en bootleg, om det er en kopi. Så lad os gå i gang fra en anden af. For det første, når man køber et spil, specielt hvis det er et nyt spil, så skal man lige fingeren på pulsen, hvor køber man det hen? Går man ud i den lokale Bilka og køber et spil til 300 kroner, så er der rimelig god sandsynlighed for, at det er en valid kopi, du har fat i. Køber du det som nyt på eBay hos en eller anden skummel forhandler med halvdelen af det dårlige erfaringer, så kan du også være sådan okay sikker på, at det er noget skrammel, du har fået fat i. Så almindelig sund fornuft i forhold til, hvor du køber spillet hen. Når det så kommer til nye spil, så hvis det er i folie, så tag lige og kig på folien. Det spil, jeg havde fået ind ad døren, Donkey Kong Jungle Climber. Jeg har lige prøvet at lægge folien på igen. Så kan man se, at der er ligesom sådan en top. Det er pakket af noget virkelig ærgerlig, billig folie. Og i forhold til, at det er et Donkey Kong-spil, så ville det aldrig blive pakket i sådan noget her, hvis det var en valid kopi. Det næste, man kan kigge på også, hvis det er nye spil, eller nye spil, det er, om ser det nusset ud? Er det sådan lidt småbeskidt og ulækkert? For hvis det er det, så er der også bare noget, der siger, at det her det er bare ikke rigtigt. Hvis manualen, den har... hvis den ser beskidt ud indeni, eller noget i den stil, som om, at den er blevet samlet på en eller anden... underlig fabrik et eller andet sjovt sted, eller på et eller andet kollegieværelse, så er den nok ikke helt valid jo. Hvis man køber et spil fra nyt, så vil der som regel også være diverse følgesedler med. Der er sådan lidt her. Det vil være med. Og hvis det ikke er der, det er jo heller ikke nogen garanti, at det skal være med, tænker jeg. Men det er en indikator om, at hvis der kun ligger en eller anden afdanket manual, så skal man måske også lige overveje den en gang til. En anden ting, det er i forhold til selve kassen. Originalspil, nogle af dem, de har print indvendigt. Der kan også bare stå nogle Nintendo-informationer, et telefonnummer, whatever. Ofte der vil jeg også mene, at ved en fake-kopi, så er den blevet printet ud kun på den ene side, så på indersiden, der vil der ikke være noget. Så det kan man også lige holde øje med, hvis man er i tvivl. Så det er jo en masse indicier, der til sidst bygger en sag, kan man sige. Når det kommer til det udvendige kommeret, jeg ved ikke, om man kan se det her, eller smider et billede ind. Det er en original en, det her det er faken. Den er helt sløret, jamen den står overhovedet ikke skarp. Det vil ofte være sådan med kopier, at billedet, kvaliteten, den simpelthen det er lort set bagpå. Så teksten, den står ikke skarp, billederne, de er ikke skarpe. Hvis du får et spil, hvor det her det er sløret, så kan du være rimelig sikker på, at det er noget skidt, du har med at gøre. En anden ting det er, hvis man ser på bagsiden her, sådan en fake en her, det her... Sådan ser PAL-spil ikke ud. PAL-spil, de kommer i de her tykke æsker her. Den her, ryggen her, den er taget 20 stjålet fra et US-spil, vil jeg gætte på. Jeg ved ikke, hvordan DS-spillen er i Japan. Når det kommer til US-games, så har de der tynde bagsider der. Og det kunne jo godt ligne, at det er blevet 20 stjålet fra sådan en der, og så blev den strukket ind i paint eller whatever, der er blevet brugt til at matche den i sådan en kasse her. I forhold til det, så er det også dejligt nemt at se, at et aflangt Nintendo logo, et ovalt Nintendo logo, så er det et US game, og igen, jeg ved ikke om Japan games også har ovalt, det tror jeg faktisk nok de har. Er det et PAL-spil, så er det et rundt logo, så er det en fin rund cirkel. Så hvis det lige pludselig er et ovalt logo i en tyk DS-kasse, så er der et eller andet galt. Når det kommer til selve kassen, og det er igen ved nye spil, vi taler, fordi det kan jo godt tænkes i teorien, at dig, der har købt et originalt spil, smadret kassen, proppet det ind i en eller anden billig efterligningskasse, det gør jo ikke spillet uoriginalt som sådan. Så det er kun selve kassen. Men hvis du køber det som ny, og kassen den virker underlig, så er der også en eller anden indikator, der får nogle klokker til at ringe. En nem måde at se på, om sådan en kasse her, nogle ting man kan kigge efter i hvert fald, det er, når man åbner dem op, så er der sådan et Nintendo DS logo her. Hvis der er en firkant rundt om det, sådan en støbe firkant, så er der et problem, så er den fake. Er den, så der kun står Nintendo DS, så er den fin nok.
Det samme med her, ved siden af kortet, der er der en lille pil. Den lille pil der, hvis den er ru overflade, sådan er det, når jeg taler om det her. Jeg har testet 20 spil igennem eller noget, det er det, jeg har min baggrundsviden fra. Dem vil jeg lige tilfældigvis have på hylden. Så jeg kan ikke udelukke, at der findes spil, hvad der er anderledes. Men det er nogle indikationer, så tag den med et gran salt. Pilen her, hvis den er en ru overflade, så er den fin nok. Den her fake her, den er helt glat. Så kig på den pil der, lige mærke efter, ru eller glat. Hvis man kigger i bunden af spillene, så kan man se, at der er en række tapper hernede. Duk. Den her tap her, ved de originale spil, der er den forskudt. De virker også tyndere, by the way. Det er en original en her, det er faken. Så hvis man liner en helt røvfuld af dem op, så kan man se, at den fake, der er den forskudt. Så det er også en indikation for, at der er et eller andet galt. Kigger man på selve manualen af spillet, som med selve coveret, er det noget underligt print, altså noget sløret noget, hvor den ikke virker til at være helt i orden, så er der nok et eller andet galt. Fremstår teksten sløret og uskarp. Hvis det fremstår nusset og beskidt, og nærmest virker som noget, der er indskannet og så printet ud igen, så er der et eller andet galt. En anden ting, hvad jeg lagde mærke til, manualen, det virker til, at den lige er 2 mm højere og 2 mm bredere. Ved manualen, der vil langt de fleste, i hvert fald PAL-spil, hvad jeg har tjekket op på. Jeg har oplevet 2 US games, hvor det ikke har været på. Så igen, det er ikke nogen garanti, det er en indikation. Herop, der burde der have stået et serienummer. Og det serienummer, der står herop, der er der del af det. Det sidste, det varierer alt efter sprog. Men dele af det serienummer, det bør være det, du også finder på labelen af selve kortet. Bør være det, hvad der også står bag på selve kortet. Så det er sådan 3 dele af nummer, der skal være ens. Det næste, vi kommer til, det er så selve cartridges. Og det er det, hvad man kan tage udgangspunkt i. Lad os sige, man er på loppemarkedet, der ligger en røvfuld cartridges. Du vil gerne lige have en eller anden idé omkring, om de er originale eller ikke, men der er ikke kassemanual med. Så har du det her forhold dig til. Hvad kan man så gøre? For det første, kig på selve labelen. Ser den sløret ud og sådan noget? Det er ikke alle, der gør det. Det kan godt være et fint print, så det er en indikation. Ser den sløret ud, så er der måske noget galt. Hvordan er den placeret? Ved langt de fleste originalspil, så er der cirka en ens kant rundt om labelen og ud til kanten. Der er ligesom sådan et hul, hvad den kan passe ned i, og det skal gerne være jævnt fordelt. Jeg har dog et eller to originalspil også, hvor labelen den lige er skudt ud til den ene side, eller labelen den er lige drejet en anelse. Så det er igen ikke, det er ikke noget, du kan forholde dig 100% til, det er en indikation. Der hvor den bliver mere håndgribelig, og hvor du direkte kan vælge eller vrage, det er hvis du vender kortet om. Ved fake-spil, der er Nintendo-logoet og den skrift, der står her, den virker meget fed i det. Det er tydeligt at se, hvis du står med et original cartridge i forhold til en kopi, at det trykte Nintendo-logo, det virker mere sammenpresset, det virker mere fed og lidt større i det på en eller anden måde. Så det er nemt at se. Ligeledes så virker det også, som om det er mere centreret, hvor ved den anden, der virker den længere op. Så det er tydeligt at se, når man står med to. Det næste, hvad du kan kigge på, hvor du kan være 100% sikker på, om der er en, der prøver at sælge skidt til dig, det er, når du kigger på serienummeret hernede. De midterste, hvad der i det her tilfælde hedder ASMP, hvis man vender den om, og så kigger på det sorte, hvad der hedder CP3E, de skulle gerne stemme overens. Og det gør det ikke i det her tilfælde. Så det, kassen den kan være fra et eller andet billigt spil muligvis, og ellers så er det nogle standard, nogen, hvad der er blevet skudt ud, hvad der... Hvor alle fake-spil har det nummer. Det skal jeg heller ikke kunne sige. Det kunne også være sandsynligt et eller andet sted. Så de to serienummer, eller de to dele af serienummer, de skal stemme overens. Og det er det samme, der også skal stemme overens med manualen. Det næste, man kan kigge på, hvor det er helt tydeligt, om det er en fake, du er fat i, det er, når du kigger på de pins hernede. For det første, de streger der mellem pinsene, de spacers, plastic spacers, kald dem hvad du vil. Står du og sammenligner med en original og en uoriginal, så vil du se, at de er tykkere på dem her. Der hvor det bliver rigtig interessant, det er nedenunder selve pinsene, under de der kontaktflader. Fake-spil, så er den grøn dernede, sådan en grøn printplade, og den er heller ikke så høj i det. Vi taler måske en millimeter derhenne. På et originalspil, der er den i stedet for den der gennemsigtige brunlige farve, som printplader nogle gange har. Nogle har dem i hvert fald. Og så er den lige fordoblet til 2 millimeter cirka. Så der er det helt tydeligt at se. En anden ting det er, her på det her fake-spil, der står der Nintendo henover. Det er ikke nogen indikation for en skid anden end at dig, der kan finde ud af at stave til Nintendo, så hurra for det. Hvis man kigger på ben 1,
der er der ikke noget i det her ved fake-spillet. Ved samtlige min DS-spil, der er der en lille pil, nedadgående pil på B1. Så det kan man kigge efter. Mangler den pil der, er den grøn i bunden, og er det her centreret og fed, så hold dig fra det skidt. Her til sidst, så er der lige et par andre detaljer. Kigger man her foran på spillet, jeg ved ikke om man, jo, man kan vist lige se det i lyset, så er der en rest af en limklat. Det fortæller et eller andet om, at det her spil har været åbnet i en garage eller whatever, og så er der blevet lodet lidt eller et eller andet, og så er det blevet samlet igen. Et originalt spil, der ser du ikke limklatter rundt her. Langt de fleste af mine originale DS-spil. Hvis man lige står og rasler lidt med, du kan rent faktisk høre, at selve printpladen, den er lige det mindre. Så du kan faktisk høre den rasle rundt derinde. Det er ikke noget voldsomt, hvad der går i stykker noget. Men du kan lige skimte, at den rasler derinde. Så det er også en indikation, hvis alt det andet her, det bare virker til, at det her det er et fake-produkt, og den heller ikke rasler. Okay, så er der måske også et eller andet galt. Og så ved det her fake her, i forhold til alle de andre kort, hvad jeg har, hvad der er original, der kan jeg mærke, at det kører lige en anelse strammere ned i DS'en. Så det er i hvert fald værd at få den frem til. Kan I hygge jer derude? Hej hej.